Nordsjælland, hvor Kasper rent faktisk har fået besøg af en af de præster, som blev vraget ved dåben. Alvorshjørnet, dialoghjørnet, dåben er veloverstået, danskerne ekstase, glæde og dans. Men ikke alle er i stand til at dele den glæde, som hele nationen føler. Og en af dem, som sidder i dag tomhændet og skuffet, er biskop Futte. Det er jo sat mærkeligt. Det var det godt nok. Det var sådan lige, så det var lige en, den her regnede rigtig meget med. Det er sådan, at du indtil for 12 timer siden troede, at det var dig, der skulle døbe den lille... Ja, vi har fået taget alle mulige forberedelser, og har simpelthen ledet os kolossalt. Og så ryger der lige en sms ind for 11-12 timer siden, og får den sørgelige nyhed. Og hvad står der i sms'en? Kan du huske det? Det bliver ikke dig, de gamle røghul. Det står der. Og hvem er afsenderen på den? Ja, det er en af de royale. Det er simpelthen en af de royale? Ja, jeg kan ikke navne på dem. Nej. Hvad far der gennem hovedet der? Jamen, hold da op, der gik der godt nok noget af det helt store forbi mig. Noget af det, vi kunne have skrevet på vores CV. Hvad tænker du? Hvad føler du lige der, hvis du skal sætte et ord, en følelse på? Ja, når sejler jeg en færge lige, da jeg får beskeden. Jeg er også kaptajn på Molslinjen. Der er det. Sådan set, altså kan man sige, der er mange ting, der har været mod mig, kan man sige, ikke? Og så både det, at jeg ikke egentlig har sat mig ind i de royale som sådan, men også så det, at jeg er fuldtidsansat på Molslinjen. Ja. Men altså, jeg har afsat timer til det. Du har afsat hele din lørdag faktisk, ikke? Ja. Noget af lørdagen? Ja, jeg skal. Du skal på arbejde senere her på Mols. Ja, det. Hvad er det for en, det er Mols hvad, siger du? Mols. Det er Ebeltoft Odden. Men du sagde lige, men det er så det, der målte sig ind. Ja, ja. Okay. Ja, jamen, det er det. Men det er jo også egentlig noget, jeg glæder mig til at komme også og fortælle lidt om. Jamen, det skal vi så ikke høre om. Men altså, forberedelserne op på sådan en dåb der... Kæmpe voldsomme forberedelser. Hvad gør jamen, du? Det er røv ærgerligt med alle de mange forberedelser, som jeg har foretaget mig. Altså, hvad har du gjort? Kan vi... Kom lidt nærmere. Er det noget med at kunne... Ja, altså, jeg er mentalt ligesom sagt til mig selv, der kommer noget på et tidspunkt. Hvordan får du at vide det? Der skal være biskop eller præst den dag? Der får jeg også en sms. Jeg skriver til dig... Ja, den fik jeg lige en halv time tidligere. Og hvad stod der? Der stod, du skal være ham, der døber prinsen. Jo, det er rigtigt. Og det er rigtigt. Og det gør mig simpelthen glad. Og så er jeg så nogle venner. Jeg har en grønlandsk skytteklub, og jeg har nogle jagtkammerater, jeg altid kan ringe til. Det går også meget på jagt, nemlig, at fortælle dig. Men er du præst? Er du præst af uddannelse? Ja. Det er jeg. Præst, skråstreg, kaptajn eller hvad? Ja. Okay. Ja. Yeah. Og hvem havde afsendt det og jæger? Altså tre skråstreg? Ja. To. Ja. Med tre ord. Hvem afsender den sms til dig, om du skal være præst? Det gør også nogle de royale. Og du kan ikke kunne snakke på det? Nej, det er helt bank. Hvad gør vi nu? Hvad gør du nu? Jamen altså, nu må jeg jo så, jeg har lavet en døbefond, ikke? Den nåede jeg jo lige at bygge. Hvad er du så bygget? Ja, der bygger jeg et døbefond, som er, det er mere sådan en, den er sådan, den, altså den er, det ligner en køkkenvask, sådan umiddelbart. Det er, når man kigger? Ja, når man lige sådan kigger, så ligner det bare en køkkenvask. Men der er meget mere end bare det. Der er også klorkering til, og den går helt ud af huset. Ja. Nej, men altså, det er røv ærligt, man har glædet sig til det, og man har bygget et hus, som jeg da kunne skulle boet i forvejen, men altså, mange ting er blevet sat i vandet, ikke? Og man har betalt husleje. Hvis du skulle sige et enkelt ord til Nordmand, som så fik dåben, hvad vil du så sige til ham? Det kæmmer derovre, derovre, hallo? Hva? Hvad vil du så, hvis du skulle sige noget til ham, som kollega? Held og lykke, for eksempel, eller pøj pøj, eller tak for det. Hvad vil du så sige? Jeg vil sige, næsegrus. Skal jeg sige mere? Nej, det er måske... Det forstår jeg ikke, men det er det, du har lyst til at sige. Ja, det er sådan lige umiddelbart, det er klart, vi har det ikke godt. Det er klart, vi har det ikke godt. Nej. Og du er altså en af dem, der er blevet raget, en af dem, der siger, hvad skete der på sådan en glædens dag? Og jeg synes, det er flot, du møder op alligevel. Tak skal du have, og held og lykke med Molslinjen. Tak skal du have. Tak for det.
Selv tak.